Mit navn er Lars Petersen. Jeg bor her i Klitmøller, og jeg er nok den sejler, der har sejlet allermest herude. Så det her, det er virkelig min hjemmebane. Og jeg håber, det bliver en stor fordel i stævnet at have haft så mange timer på vandet her. Hvordan bliver du målt, når du skal ud og sejle? Vi bliver bedømt på vandet på de manøvrer, vi laver i to kategorier. I hoppene på vej udad, og det gælder om at hoppe højt og lave flotte rotationer. Og så bliver vi også bedømt på vej indad på bølgen. Det er faktisk det, der scorer allermest, hvor det gælder om at dreje meget skarpt og lave nogle rigtig flotte sving på bølgen. Og hvad er dine forventninger til dine egne resultater her? Mine egne forventninger til resultater er realistiske. Jeg sejler ikke med i Worldtouren til dagligt, så derfor har jeg en ydmyg approach til at være med her. Men man skal aldrig sige aldrig.